kigge op på den gård. Tag et billede af gården. Jeg tager et billede. Tag et billede af gården. Jeg har taget den. Den er der. Vi nærmer os boogie-destinationen. Det fik jeg lige der. Nu må jeg aflevere til politiet. Sådan. Og vent, den er her. Det hele er tændt. Det er sådan, det er godt kamera, kan jeg godt se. Perfekt. Ja, god. Ja, rigtig til venstre. Så er det til venstre. Så kommer vi ned til at booke en. 4 måneders ventetid. Så må gerne stå herinde til venstre. Den er ikke til syne endnu. Der var den. Der har vi den. Ej, hvor er den fræk, var ven. Hold da kæft. Så går vi lige ud. Kigger lidt på den. Den ser godt ud, var vent. Den ser lige så fræk ud, som jeg havde regnet med. Den er så ond. Jeg synes, den er grim. Nej, du gør ikke. Der har vi den. Hej. Hej. Vent. Tag lige noget billede her. Det kræfter ligesom at have et lille barn, der skal ind til første uge her. Ja, det kan jeg se. Nej, det er ikke, komme i kontakt med jo. Slet ikke.